I dag er dagens arbejdsmarkere i 5.D Emilie Laura Liam, Sofie Niklas Ida, Camille Mikkel Julie, Luca Rasmus Jafet, Bertil Stephanie Michaela, Nikolas og Magnus. Og målet er jo selvfølgelig, at man kan arbejde sammen med mange forskellige, og at man lærer, at alle er forskellige, og alle skal tage ansvar i gruppen. Og dagens opgave, vi skal arbejde med Anna og Engel. En historie om et barn, der er meget syg, og som skal dø. En sørgelig historie. Og det som vi skal gøre, det er, at man kan få 1 point, hvis man svarer rigtigt på spørgsmål. 2 point, hvis man er god til at læse mellem linjerne i gruppen. 3 point ved referat og videreskrivning. Når nu gruppearbejdet er færdigt, så skriver man hernede for enden, hvor mange point gruppen har fået. Men det første, jeg kan følge tallene. 1, det er den første opgave. Svar på de 2 spørgsmål på side 173. Så først så læser man altså side 171, 172 og 173, og så svarer man på de 2 spørgsmål på side 173. Når man så har læst igen de 3 sider, så er opgaven at tælle, hvor mange afsnit der egentlig er på siderne. Fordi der er rigtig mange afsnit nemlig, og prøv at tænke over, hvad det gør, at der er så mange afsnit. Hvad gør det ved læseoplevelsen? Og prøv at tælle, hvor mange afsnit der egentlig er. Opgave 3, det er, nu er vi over der med at læse mellem linjerne. Hvem tror I Engel er? Pigen snakker med en engel, og prøv at beskrive, hvem tror I det er. Opgave 4, når I har læst side 173, op til 173, så skal du prøve at beskrive, hvad du kan se på billedet på side 172. Prøv at beskrive farverne. Der er nogle rigtig flotte farver. Og prøv at fortælle, hvad du kan se på billedet. Bagefter så læser I videre. 173, 174, 175 og 176. Og I skiftes til at læse. Hvordan har hovedpersonen det med sin søster? Det er det første spørgsmål her. Almindelige spørgsmål. Næste spørgsmål er, hvorfor føler søsteren skam? Og læse mellem linjerne. Forklar linjen. I stedet står der, du må leve for både dig og mig. Og prøv at forklare, hvad søsteren mener, når hun siger det. Du må leve for både dig og mig. Og 8. Forklar, hvad Nangiala det er. Endelig, når I er færdige med det, så skal I give et referat af hele romanuddraget. Det vil sige, læse det sidste romanuddraget. Og så laver I en videreskrivning. Hvad tror I, der sker med jeg-personen bagefter?